Ja, vi har om Danfoss A/S. Danfoss er en international koncern, der er førende inden for forskning, produktion og udvikling af mekaniske og elektroniske komponenter samt systemløsninger. Hvis vi ser på de centrale tal fra Danfoss regnskab, kan vi se, at nettoomsætningen er stærkt stigende fra 2009 til år 2011, hvor den i år 2012 stiger lidt og når dens højdepunkt, hvor den dog er faldende i år 2013. Samme gældende for primær drift kan vi se, at den er stærkt stigende i år 2009 til 11. Højdepunktet er dog i år 2011, hvor den så er faldende efter. Hvis vi ser på aktiver i alt, så ser vi, at den er stigende til år 2009, eller 10 undskyld, og så er den faldende derefter. Egenkapitalen i alt, den er stigende også op til år 2012, ligesom den første nettoomsætning, hvilket giver meget mening, hvor den så er faldende igen. Årsresultaterne, den er meget stærkt stigende igen fra 2009 til 10, hvor den så er meget stabil og igen meget stærkt stigende til år 2012. Hvis vi går ned og ser på indekstallene, som er den procentvise ændring i årene, kan vi igen se det samme, præcis det samme som før, bare i procenter. Som sagt tidligere, så var nettoomsætningen stærkt stigende fra 2009 til 10, hvor den så nåede højdepunktet i år 2012. Igen faldende 13. Da tallet er negativt i basisåret for både aktiver i alt og årets resultat, giver det ikke mening at beregne indekstallet, da det vil blive negativt, så derfor bruger vi i stedet år 2010 til at beregne begge disse tilfælde. Nu vil vi så kigge lidt på Danfoss' centrale nøgletal for de seneste 5 år. Herunder vil vi komme ind under forskellige punkter, blandt andet egenkapitalens forrentning, afkastningsgraden, overskudsgraden, aktivernes omsætningshastighed og dækningsgraden. Egenkapitalens forrentning finder man ved at tage resultatet før skat, gange med 100 og dividere med egenkapitalen. Afkastningsgraden finder man ved at tage resultatet af primær drift, gange med 100 og dividere med aktiver i alt. Overskudsgraden, det er resultatet af primær drift, gange med 100 divideret med omsætningen. Aktivernes omsætningshastighed finder man ved at tage omsætning og dividere med aktiver i alt. Og til sidst, dækningsgraden finder man ved at tage dækningsbidraget gange med 100 og dividere med omsætningen. Nu vil vi så kigge på en analyse af de tal, vi har fundet frem til. Nettoomsætningen den stiger roligt frem til 2012, hvor nettoomsætningen er højest, og den falder så igen i 2013. Resultatet af primær drift følger nettoomsætningen indtil 2011, hvorefter resultatet af primær drift falder anderledes end nettoomsætningen. Aktiver i alt stiger indtil 2010, og herefter falder den roligt. Egenkapitalen i alt er støt stigende indtil 2012, hvor den så falder drastisk. Årets resultat følger nettoomsætningen, da udviklingen er minimal indtil 2012, hvor den så herefter stiger. Nu vil vi så analysere på de beregnede nøgletal. Egenkapitalens forrentning ligger i Danfoss' tilfælde i 2009 på minus 11%. Der sker i de kommende år en kæmpe stigning, og i 2011 ligger forrentningen på 25,16%, hvilket er rigtig godt, da man sammenligner med de 5% man får ved statsobligation. Danfoss' afkastningsgrad stiger jævnt hen over årene og ligger på sit højeste i 2013, som er på 13,84, hvilket er et rigtig godt resultat. I 2013 er afkastningsgraden på 13,84, hvilket er et udtryk for en forrentning på 13,84 øre per bunden krone i aktiver. Så er vi kommet til overskudsgraden. Den ligger på omkring 8-9%, hvilket er rigtig godt, da man typisk sammenligner med en overskudsgrad på 5%. I 2013 er overskudsgraden 9,3, som viser, at for hver omsat krone resterer 9,3 øre til finansiering af overskud. Aktivernes omsætningshastighed. I Danfoss regnskab vokser tallet roligt over årene, hvilket er godt, da enhver stigning er godt. Nu har vi så konkluderet på, hvordan deres rentabilitet, likviditet og soliditet er. Først vil jeg lige forklare om, hvad det er. Rentabilitet betyder egentlig bare evnen til at tjene penge. Likviditet er evnen til at betale de penge, du skylder banken eller anden, og hvordan det frafalder til betalingen.
Soliditet, det er evnen til at modstå en periode, hvor det er svingende, og ikke med de allerbedste resultater. Ja. Danfoss har i evnen til at modstå en periode med svingende resultater, altså soliditetsgraden, eller bare soliditet, undskyld, der har de været rigtig gode. Det kigger vi på, har vi kigget på i regnskabet, hvor i 2009 har det overhovedet ikke set ret godt ud for dem, men er kommet godt igennem det. Egenkapitalens forretning er eksempelvis på minus, hvor det allerede året efter kommer i stort stærkt plus. Hvis vi ser på Danfoss rentabilitet, likviditet og solidaritet, så er det egentlig rigtig fornuftigt ud. Alt i alt har det jo været enormt lærerigt at høre på Frederik, Hannibal og Rasmus Bonde. Før vidste jeg ikke, hvad rentabilitet var. Det ved jeg nu. Jeg vidste ikke, hvad likviditet var. Det ved jeg nu. Jeg vidste ikke, hvad soliditet var. Det ved jeg nu. Alt i alt så vil jeg sige tusind tak til OH og Bonde. Og tak fordi I gad at høre med. Og resten af gruppen selvfølgelig, ja. Så udover OH og Bonde. Ja, tak.